Okay, jeg vil godt forklare begrebet det bestemte integral. Og jeg starter med, at hvis vi lærer f være en kontinuert funktion for x i intervallet a til b, forstås det bestemte integral som store f af b minus store f af a. Hvor store f er en vilkårlig stamfunktion til f, lille f. Så for det her forstås, at vores normale bestemte integral udtryk, det er lige med kassen her, store f af x, og det er også lige med store f b minus store f af a. Hvor at udtrykket her forstås som det bestemte integral, og a er den nedre grænse, og b er den øvre grænse. Okay, så vi vil nu godt bevise de 3 regneregler, vi har for bestemte integraler. Så hvis vi lader f være en kontinuer funktion i intervallet a til b med integrationskonstanten k, så kan vi udlede, at den første regneregel, som jeg beviser, at det bestemte integral er f af x plus g af x dx. Det samme som at sige, det bestemte integral for f af x plus bestemt integral g af x dx. Okay, I ved nu, det her udtryk, jamen det er jo det samme som at sige den store baks, store f af x plus store g af x. Okay, hvad vil vi nu godt? Vi vil godt have det ud i parenteser og sådan noget. Det her, det er det samme som at sige parentes store f af b plus store g af b minus store f af a plus store g af a. Og ved ophævning af parenteserne får vi, at store f af b plus store g af b minus store f af a minus store g af a. Nu kan vi så omrokere det her udtryk til det her.
Okay, nu har vi vores udtryk, og vi har ophævet parenteser. Lige sådan her. Og vi ved fra før, altså det her, store f af b minus store f af a, det ved fra tidligere, at det er jo det samme som at putte den ene i den her boks. Så det her, det er simpelthen lige med at sige store f af x så vi har sat den ind separat, og det her, det er det samme, bare med gx. Vi ved samtidig også fra før, at det her, altså det her er ligesom at skrive, det her, det er det samme som det her. Og derfor er vi nået til vejs ende. Det her udtryk, lige med. Sådan der. Så nu har jeg bevist, at det her er samme som det her. Godt. Jeg vil gerne vise to regneregler for bestemte integraler. Og jeg starter med den første. Så ja, jeg har selvfølgelig stadig en funktion f af x og en funktion g af x, som er kontinuerlige funktioner i intervallet a, b. Og jeg har stadig k som konstant, ligesom i Ottes bevis. Og jeg vil gerne først bevise den regneregel, der siger noget om, at hvis du har et bestemt integrale af to funktioner, hvor den ene funktion trækkes fra den anden, så svarer det til, at man bare tager det bestemte integrale for funktionerne hver for sig, og så trækker dem fra hinanden. Så jeg starter med at bevise, at det her er rigtigt ved at sige, hvad betyder det her bestemte integrale? Jamen det vil sige, at vi skal tage stamfunktionen til f af x, og trække den fra stamfunktionen til g af x, eller trække stamfunktionen g af x fra stamfunktionen f af x, og evaluere dem i b her. Og det her, det er jo så lige med store f af b minus store g af b minus store f af a minus store g af a. Sådan. Ja, og det her kan vi så regne videre på. Det giver jo så, der er ligesom en pil her, det er lige med, hvad det hedder, ja, hvis vi så ophæver den her minusparentes her, så kommer der til at stå store f af b minus stadig store g af b minus det her minus store f af a plus store g af a. Sådan her. Og det giver jo så, så kan vi så tage f'erne sammen og g'erne sammen, det vil sige, at der så kommer til at stå store f af b minus store f af a minus store g af b plus store g af a. Sådan her. Yes. Og nu kan jeg så sætte det i en parentes igen. Det vil så sige, at der kommer til at stå store f af b minus store f af a. Kan vi sende en parentes rundt med det. Minus parentes minus gb. Det er minus gb, store gb her. Minus
fordi det var et plus før, og nu har vi sat minus herude. Det vil sige minus store GA. Sådan. Og så kan man kigge på det her og sige, jamen hvad er det her lige med? Det her er jo lige med det her, altså stamfunktionen til f af x evalueret i BA minus det her. Det må så være det samme, bare med store gx her. Bum. BA. Og det her, det er jo lige med de her ting her. Det vil sige, altså det bestemte integrale af i BA ja, f af x minus det bestemte integrale. Jeg ved ikke, om man kan se det her. Se det på skærmen, men måske kommer lidt langt ud, men det giver i hvert fald, ja, det der giver det bestemte integrale sådan her af f af x minus det bestemte integrale af gx. Selvfølgelig i intervallet BA, eller AB. Ja. Yes. Ja, og nu vil jeg gerne til den sidste regneregel inden for regneregler for bestemte integraler. Og det er den med, når man har en konstant, der ganges på en funktion. Og den lyder således, at hvis du har det bestemte integrale af k gange f af x for eksempel, jamen så kan jeg bare hive konstanten ud af integralet. Sådan her. Altså at jeg først regner det bestemte integrale ud, og så kan jeg komme med konstanten. Så det bestemte integrale af f af x. Og det vil jeg gerne bevise således, at jeg siger, jamen hvad er det bestemte integrale det her? Jamen det må være, hvad det hedder, k gange store, ikke g, f, store f af x. Sådan her, evalueret i BA. Og det er jo så lige med k gange store f til b minus minus k gange store f til a. Sådan her. Og når jeg har det her, så kan jeg se, at jeg har k, der ganges på f af b, og et k, der ganges på f af a. Det vil sige, at jeg kan hive k ud og sætte det foran en parentes, så jeg har k gange parentes k gange f af b her, minus store f af a. Sådan her. Og når jeg har det her, det ved jeg jo godt, hvad jeg lige med. Det er jo bare, så hvis jeg stadig beholder kodet her, så det her, det er jo lige med det her, hvad det hedder, box-komplot her. Det vil sige sådan her. Stamfunktionen til f inkluderet i BA. Og det her, det er jo bare lige med det bestemte integral, og jeg har stadig k her uden for det, så det er bare k gange det bestemte integrale af f af x. Sådan. Så det viser, hvordan at man kan hive konstanten ud af integraler. Det er lige færdigt. Jeg vil gerne bevise sætning 6, og det sætning 6 siger, eller viser, det er, hvordan man finder arealet mellem to grafer. Og kravene det er, at det skal gå fra, eller så arealet, det er fra intervallet a til b, og den ene graf skal være større end eller lige med den anden graf for alle x-værdier i intervallet. Og så hvis det er opfyldt, så gælder den her, som man kan bruge til at finde arealet mellem graferne.
Og det vil jeg så lige starte med at vise nu, hvorfor det er sådan. Hvis vi har to grafer, vi har vores f af x her, og så har vi vores g af x, som går sådan her. G af x. Så er arealet, vi gerne vil finde, det er herfra. Den her værdi, x-værdi, kalder vi a. Og her, den kalder vi b. Og fordi halvdelen af arealet er under x-aksen nu, der kan vi godt løbe ind i nogle problemer. Fordi når vi normalt finder areal under en graf, så er det mellem grafen og x-aksen. Så derfor, for at bare undgå det helt, så flytter jeg dem over x-aksen ved at lægge en konstant til. Yes. Så har vi, det er blevet lidt skævt, men pointen er, at det er den samme graf, g af x her, plus k, og f af x plus k, og så har vi stadig de samme a-værdier, eller a- og b-værdier. Nu er det så blevet lidt skævt, men det eneste vi har gjort, det er at rykke graferne opad. Og så hvis man skal skrive, hvordan man finder arealet, eller så kan jeg lige vise, hvordan man finder arealet. Det areal, vi gerne vil finde, det er jo det her inde i midten, mellem graferne. Og når vi udregner arealet af bare integralet gx plus k i intervallet a til b, så finder vi arealet hernede. Og hvis vi udregner integralet af fx plus k, intervallet a til b, så finder vi hele det her areal her, som går sådan her. Og det areal, vi er interesseret i, det er jo det sorte. Så det er så arealet, det vil blive til det grønne. Er det grønne? Areal er det grønne, minus areal er det orange. Så hvis vi tager det orange areal og trækker for det grønne areal, så er vi tilbage med det sorte areal. Det er det, jeg viser der. Yes. Og hvis vi skriver det op, så skriver jeg bare i grøn igen, så bliver det til, at integralet f af x plus k minus det er bestemt integralet at b g af x plus k. Og før der viste Otto jo en regneregel, som viste, at det var muligt, at vi bare kunne lægge de to sammen. Så det vil jeg gøre nu. f af x plus k minus g af x plus k dx. Og nu vil jeg gerne ophæve minusparentesen, så det gør jeg. A, b, f af x plus k minus g af x plus minus k dx. Og så er vi jo så heldige, at k'erne de går ud med hinanden. Så hvis vi gør det her ud, de går ud med hinanden, så tilbage så står der gradet a, b, f af x minus g af x dx
Og det, der står her, det er jo det samme, som vi gerne vil finde ud af. Så derfor har jeg nu bevist, hvordan man finder arealet mellem to grafer.